Hvor mange mennesker er der i EU, og hvad laver alle de mennesker? Der er 27, eller fra hvert land. Altså nej, der er en fra hvert land. En kommissær fra hvert land, som så repræsenterer deres land. Og der er 27 lande med. Og de kommer så fra deres land, og så mødes de i EU, og så snakker de sammen om nogle forskellige reformer og noget, de skal have ført igennem. Men det er ikke... Ja. Fedt. Hvorfor tror du, at danskerne ikke går så meget op i EU, som de går op i politik? Dansk politik. Og for jeg ikke tror det? Ja. Jeg tror, det har noget at gøre med, at EU, det er måske lidt i det større billede, at politik her i Danmark, det er mere sådan... Det har mere med os at gøre, tror jeg, at det folk kan føle som, at det er mere noget, vi kan forholde os til en EU. Det er meget sådan med verden. Jeg tror, at det er nemmere at forholde sig til at sådan blive opdateret på politik i Danmark, end det er at blive hele tiden holde øje med sådan EU, og hvad sker der. Ja, det. Okay. Beskriv det europæiske hus, og hvilke ting, der er inde i det. Okay, det ligger i Bruxelles. En af dem ligger i Bruxelles. Og det er et rigtig højt hus med mange etager. Rigtig mange etager. Så er der et stort lokale, hvor de sidder inde og vælger, altså hvor alle de sidder inde og skal stemme om der er flertal til, at de skal gennemføre de der reformer, eller hvad de nu har, som de skal have gennemført, eller sådan ført igennem. Ja, tror jeg, det var spørgsmålet. Hvad er EU-parlamentet, og hvad er dets funktion? Lige 2 sekunder. Der er nogen fra parlamentet, der lige skal forbi. Okay. Så vil vi gerne bede alle om at gå væk. Hvad er EU-parlamentet, og hvad er dets funktion? Nu. EU-parlamentet. EU-parlamentet, det er... Smut! Okay, EU-parlamentet. Det er et parlament. Hvad er det, et parlament, det her? Et hus. Nej, EU-parlamentet, det er... Hey, EU-parlamentet, det er et sted, hvor de alle sammen... Hey, har vi ikke haft et spørgsmål? Okay. Er det dit endelige svar? Nej, det er ikke mit endelige svar. Mit endelige svar, det er EU-parlamentet. Det er det sted, hvor de mødes. De folk, de mødes sammen med, og så sidder de og argumenterer, diskuterer frem og tilbage. Og prøver at finde nogle løsninger på deres... Jeg kan ikke huske det. Er det så dit endelige svar? Super luksus. Hvad er ministerrådet? Hvem er med i det, og hvem er formanden? Det skal jeg fortælle dig. Spørgsmålet var... Hvad er ministerrådet? Hvem er med i det, og hvem er formanden? Formanden for ministerrådet. Okay, i ministerrådet, det er dem, der sidder og bestemmer om tingene, om de der lovforslag, om de kan gå igennem. I ministerrådet, der sidder toppen af poppen, tror jeg. Det var mit gæt. Minister, det er sådan en høj post. Ministerrådet, det er... hvad siger vi? Vi kan sige, de er seje. De er... ja, de er ministre. Fra forskellige lande. Okay. Hvad er en lobbyist, og hvad har sådan en med EU at gøre? Det var godt. Kan du sige det igen? Hvad er en lobbyist, og hvad har sådan en med EU at gøre? For filen. En lobbyist. Det har jeg hørt mange gange. En lobbyist, det er... For fint.
En, Laura, hjælp mig. Jeg kan ikke huske det. Måske så er det en... en, der sørger for, at de kan loppe. Ja, det kan vi godt sige. Måske. Nå ja. Hvad er en lobbyist, og hvad er sådan en med EU at gøre? En lobbyist, det er dem, der står i indgangen, når de kommer. Og så er det for lige at få vist dem derhen, hvor de skal være. Sådan noget. Ligesom en værtsagtigt, som de viser noget, ikke? Så er nok. Det er i hvert fald noget med EU at gøre.